Hej, mit navn er Lars Barfod, og jeg er partileder for De Konservative. En af vores store mærkesager er at få flere timer i skolen. Vi vil have 510 timer mere om året. Det er nemlig vejledningstallet. Og vi skal især have flere matematik- og dansktimer. Og vi kan også ind for mere fleksibilitet, f.eks. at man kan dele klassen op efter forskellige niveauer. Stop. Vi går ind for mere selvstændighed, og det gør vi blandt andet ved at fjerne topskatten og sænke beløbet på de offentlige overførselsindkomster, såsom dagpenge, kontanthjælp og SU, fordi vi gerne vil skabe orden i økonomien. Vi vil beholde den nuværende udlændingepolitik, men vi vil selvfølgelig ikke have folk, som ikke arbejder, da vi spilder ressourcer på dem. Vi vil dog belønne dem, som har en beskæftigelse eller en uddannelse.